Jeg vil nu forklare, hvordan du opretter en opgave, og herefter planlægger den opgave. Det første du skal gøre, er at klikke på opgavemodulet fra ikonrækken i toppen. Herefter skal du føre musen over på opgave og klikke på opret. Du bliver nu præsenteret med en formular, som skal udfyldes for at oprette opgaven. Du skal angive en opgavetype. Du skal angive en opgavetitel. I dette tilfælde kalder vi den test 3. Du skal angive en virksomhed, som opgaven er tilknyttet til. Og du skal vælge et arbejdsområde. Vi giver den rengøring. Derudover skal du tilføje et tidsestimat, som er den tid, du tror opgaven kommer til at tage. I dette tilfælde giver vi det 2 timer. Bemærk, at dette er ikke en nødvendighed for at oprette opgaven, men gør det en del nemmere, når den skal planlægges. Herudover er der en masse andre informationer, du kan fylde ind på opgaven efter behov. Når du er tilfreds, går du ned og trykker på Gem og Planlæg, og du vil nu have mulighed for at planlægge opgaven. Hvis du har angivet et tidsestimat, som vi har gjort, vil systemet allerede prøve at planlægge opgaven for en. Og vi kan se her, at den er blevet lagt til kl. 8 og tager som sagt 2 timer op til kl. 10. Hvis man er tilfreds med det, trykker man på Gem planlægning. Kunne du tænke dig at ændre måden og tidspunktet, den er planlagt på, så tager du simpelthen fat i det markerede firkant og trækker den hen på der, hvor du godt kunne tænke dig at få opgaven udført. Lad os sige klokken 1 og slipper, og så bliver den gemt der, og så trykker du Gem planlægning, og så er opgaven gemt og planlagt på det valgte tidspunkt.